og velkommen til denne introduktion til diplomuddannelsen i digital markedsføring. Mit navn er Jannik Liebner, og vi skal bruge de næste cirka 20 minutter sammen, hvor jeg vil gennemgå den her agenda. Jeg vil tale om først og fremmest den her nye disciplin inden for markedsføring, New School Marketing. Hvad betyder hele det her skifte fra vores traditionelle markedsføring til den digitale markedsføring? Så vil jeg dernæst tale lidt om, hvilke konsekvenser har det for behovet for digitale kompetencer i virksomhederne. Og det leder mig selvfølgelig over i en snak om de forskellige moduler, vi har i uddannelsen Professional Diploma in Digital Marketing. Og til sidst vil jeg runde af med nogle praktiske oplysninger omkring selve uddannelsen. New School Marketing er i virkeligheden en modpol til Old School Marketing. Old School Marketing er jo den måde, vi drev vores markedsføring på for ganske få år siden, hvor vi i virkeligheden havde meget lange planlægningshorisonter og havde svært ved at måle effekten af den markedsføring, vi lavede. Lidt populært sagt kunne man sige, at vi har i mange år vidst, at markedsføringen virker. Vi ved cirka halvdelen virker, men vi ved desværre ikke, hvilken halvdel. Men det har jo den teknologiske udvikling ændret på. Vi har fået mulighed for i den nye marketingskole at gøre vores kommunikation med kunderne meget mere målbar, så vi kan måle effekten af det, vi laver. Vi kan ramme dem meget mere præcis på det tidspunkt, hvor de er åbne over for kommunikation med de rigtige budskaber. Vi kan automatisere den her kundedialog, så den opleves meget mere relevant og højfrekvent. Vi kan reagere meget hurtigere på kundernes ændrede adfærd, altså meget mere agilt og fleksibelt. Vi kan lære af hele den dialog, vi har med kunderne undervejs, og den reaktion, som kunderne har på vores budskaber, således at vi hele tiden bygger oven på vores viden. Og sidst men ikke mindst, så kan vi binde i højere grad vores kunder tættere til os, altså vi kan gøre vores markedsføring meget mere loyalitetsskabende. Og det er i virkeligheden de elementer, som New School Marketing handler om. Det vil sige med andre ord, hvordan bruger vi de her store mængder af data, som man for øjeblikket taler meget om, big data. Jamen, hvordan hiver vi essensen ud af big data, så vi får noget relevant viden om vores kunder, som vi kan bruge til at reagere på kundernes behov. I virkeligheden det er det allersværeste er ved big data. Det handler også om, at vi kan se, at der er et krav om, at vi kan bevise, at de marketingkroner, vi investerer, at de bliver investeret rigtig fornuftigt. Det vil sige, der hvor vi har størst mulig afkast på tværs af alle kanaler. Det vil sige, både den måde, vi foretager vores medieindkøb på, men også de budskaber, vi vælger at eksponere vores kunder for, og det salg, vi skaber i vores digitale kanaler. Og sidst, men ikke mindst, så handler New School Marketing i høj grad om at understøtte de her langsigtede kunderelationer og bruge en-til-en teknologier på en intelligent måde, så vi fastholder kunderne. For konkurrencen derude er blevet mere og mere intens i takt med, at den også er blevet mere og mere globaliseret, så kundeværvningsomkostningerne stiger. Et eksempel er, at vi arbejder for en del virksomheder inden for modebranchen i Danmark, og jeg kan love dig for, at de kan godt mærke både Asos, Zalando og Boozt og andre internationale spillere, som kommer ind og i virkeligheden langt mere parate til at betale en høj pris for at få nye kunder ombord. Så New School Marketeers, altså fremtidens markedsfører, de kommer til at få brug for nogen, som kan analysere de her data og konvertere de her data og indsigter til noget handlingsorienteret kommunikation. Så kommer de også til at efterspørge nogen, som forstår, hvordan de her innovative og nye teknologier kan bidrage til at løfte hele virksomhedens marketing performance. Og for at kunne gøre det, så kræver det også, at man har et meget strategisk, holistisk og kommercielt perspektiv på alle de her kanaler. Det nytter ikke noget, man forelsker sig i social media og siger, at Facebook er det eneste saliggørende. Nej, vi skal kunne finde ud af at vægte vores aktiviteter på tværs af alle de forskellige spændende muligheder, der findes derude. Og det kræver så også dermed, at vi kan reagere hurtigt og ændre vores adfærd, når kunderne ændrer deres adfærd. Og at vi kan placere vores mediekroner lige præcis på de kanaler, hvor vi kan se, at vi har den allerstørste effekt. Derfor bliver vi også nødt til at være uafhængige af teknologiplatforme, og vi kan heller ikke lave medieaftaler, som strækker sig halve og hele år frem i tiden, som man har gjort i den gamle marketingskole. Sidst men ikke mindst, så tror jeg også på, at den her erfaring, men også innovation og perfektionisme er rigtig, rigtig vigtigt, hvis man skal ud og lægge armen med de store internationale spillere, som trænger sig på det danske marked. Vi bliver simpelthen nødt til at have nogen, som har en indbygget ambition om at hele tiden blive en lille smule bedre. Så det er jo et værdisæt,
som også er vigtigt at tænke ind, når man skal arbejde med den her nye marketingskole. Kort sagt, så ser vi ligesom 3 områder, man bliver nødt til at arbejde med. Det er både ens viden, værktøjer og metoder. Det er i hvert fald den erfaring, som jeg og mine kollegaer i vores konsulentvirksomhed Lifted har gjort os igennem årene. Altså, at vi bliver nødt til at arbejde meget struktureret med de her discipliner. Både med at bygge, få noget erfaring og prøve nogle ting af, men også få sikret, at vi har den rigtige uddannelsesmæssige baggrund og teknologi- og markedsindsigter. Vi skal også have de rigtige værktøjer til at både overvåge, hvordan vores marketing performance er, men også foretage indkøb på en smart måde for at kunne benchmarke, altså sammenligne os med vores konkurrenter og foretage eksperimenter, statistiske eksperimenter, så vi får dokumentation for, at vores mediemix og budskabsmix er det helt rigtige. Og derfor bliver man også nødt til at arbejde metodisk frem på en struktureret måde, når man laver sine eksperimenter for ens kundeoplevelser og statistiske test, for eksempel AB-split-test. Der ligger der et sæt af metoder, som vi bliver nødt til at respektere, for at vi ikke drager nogle statistiske fejlkonklusioner. Så der er kommet masser af matematik og strategi og teknologiforståelse ind i vores marketing. Og derfor så stiller jeg så lidt retorisk, er der et behov for, at vi løfter vores kompetencer? Jamen altså, jeg synes jo bare alene det, at verden er blevet digital, er et meget godt bevis på det. Altså i dag har vi flere mobile devices med internetadgang, altså flere smartphones og tablets og desktops, som har internetadgang. Det er flere devices, end vi har mennesker på Guds grønne jord. E-handlen bliver bare ved med at vokse. Og det er meget godt et bevis på, at vi som mennesker også har taget den her teknologi til os og bruger den. Den er ikke bare tilgængelig, men den bliver også brugt. Næsten 20% af den samlede detailhandel i Danmark, det vil svare til omkring 100 milliarder danske kroner, er i dag e-handel. Og 25% af det går til udlandet. Desværre er den her kærlighed, som vi har i forhold til udlandet, ikke gengældt til Danmark. Så det er et stadig stigende problem på sådan et mere nationalt plan. Det skal vi ikke komme ind på i dag. Men det siger lidt om, at vi som danskere er, de barrierer, vi tidligere har kæmpet med i forhold til e-handel, bliver færre og færre og mindre og mindre. Vi bliver mere og mere vant til at købe ind lige fra rejser og dagligvarer og alt muligt forskelligt i dagligdagen. Men også business-to-business markedet er i voldsom vækst. Jeg så et tal her forleden, som siger 120 milliarder kroner i business-to-business handel. Det er jo lidt mere usynligt. Så det betyder også, at virksomhederne jo også er gået i gang med at handle med hinanden i meget høj grad. Medieforbruget ændrer sig, måske som en konsekvens af, at vi har fået de her mobile enheder og alt mulige andre ting, internetadgang overalt, hvor vi befinder os. Men vi vil i hvert fald se, at når man sidder og kigger i toget, eller når man sidder og kigger på folk, der sidder og ser fjernsyn i sofaen, så har de lige pludselig en skærm nummer 2 med sig, når de sidder og ser fjernsyn, eller man tjekker mails, når man er på farten, når man er på sociale medier. Vi er til stede og online hele tiden, og det har ændret vores medieforbrug. Faktisk ser vi en lille smule mindre fjernsyn, og de unge i dag, jamen der er den største primære kanal for video, det er YouTube. Så medieforbruget, det ændrer sig radikalt, og det gør det i alle aldersgrupper. Og altså for at tage et par andre eksempler, så søger vi jo også alle sammen på Google, når vi leder efter nye produkter, eller et sted, hvor rejsen skal gå hen, eller bare har en diskussion om, hvad et givet tema handler om. Så foretager man søgninger på f.eks. Google. Alle har i dag adgang til e-mail. Alle, stort set i hvert fald, bruger sociale medier i en eller anden sammenhæng. Og vi kan se, at konsekvensen af det her, det er jo også, at mediekronerne flytter sig den vej, altså over på de digitale medier. I USA er det stadig stigende vækst, og online mediespend passerer 180 milliarder dollars i 2016. Så vi ser bare en konstant udvikling, og den ser ikke ud til at bremse op. Og det betyder jo så også, at vi ser en hel masse nye jobfunktioner opstå i virksomhederne. Altså for ganske få år siden, jamen der var der ikke nogen social media managers eller mobile marketing directors ude i virksomhederne. Men de her nye stillinger, og der er sikkert mange flere end dem, der lige er listet her, jamen de pibler frem i de her år.
Faktisk så er der lavet et studie af det, hvad skal man sige, den efterspørgsel, der kommer til at blive efter e-skills i Danmark, og i hovedscenariet, jamen så kommer vi til at mangle, altså vi snakker ikke om, hvor mange jobs der er, men vi kommer til at mangle op mod 30.000 mennesker i Danmark alene, som besidder de her e-skills, altså den her indsigt i, hvad man kan med digital markedsføring. Så der bliver en stor efterspørgsel efter de her kompetencer, det er der ingen tvivl om. Så jeg håber også hermed, at jeg har bevist det her lidt retoriske spørgsmål, der er behov for løftede kompetencer. Og derfor så er det selvfølgelig også en stor fornøjelse for mig at kunne præsentere Professional Diploma in Digital Marketing som et svar på det spørgsmål. Ganske kort om virksomheden. Lifted Competence er et datterselskab til konsulentvirksomheden Lifted, som udelukkende beskæftiger sig med udvikling af kompetencer inden for den her nye marketingskole. Og vi har indgået et samarbejde med Digital Marketing Institute og Dansk Markedsføring omkring netop den her uddannelse og sørge for, at den bliver bragt til det danske erhvervsmarked. Det kan I læse mere om på vores hjemmeside, liftedcompetence.com. Og jeg vil også lige nævne, at Digital Marketing Institute er ikke en lokal spiller, det er en spiller, som er baseret i Irland, men som er repræsenteret i 46 lande af pt. 32 forskellige partnere. Så det er en meget internationalt anerkendt uddannelse. Og den er internationalt anerkendt, blandt andet fordi undervisningsmaterialet er udviklet af nogle førende eksperter fra blandt andet Facebook og Google og Microsoft, PayPal osv. Altså nogle globale ledere, nogle af dem har sågar de her evangelists ansat, altså evangelister, som er ude og prædike det glade budskab om de digitale marketingmuligheder. Så over 150 forskellige eksperter fra overalt i verden har været med til at bidrage til pensum, og så har vi så efterfølgende fået pensum valideret af nogle forskellige institutter, og i Danmark der er det sådan, at pensum bliver formidlet af eksperter. Det er primært mine kollegaer i Lifted, som sidder og arbejder med de forskellige discipliner i dagligdagen og har gjort det i mange år. Så det vil sige, at det er folk med hands-on erfaring, som formidler det her meget anerkendte internationale pensum. Et godt lille kvalitetsstempel, synes jeg, er, at vi allerede i Danmark har haft omkring 200 deltagere igennem. På verdensplan er det omkring 11.000 mennesker, der har taget uddannelsen. Og det siges, at Google i det store udland blandt andet sender nye medarbejdere på det her kursus, for at sikre, at alle ligesom er på samme bølgelængde og up to speed inden for de her meget vigtige discipliner. Selve uddannelsen, den består af 10 moduler, og så kan man tage en valgfri eksamen, så man får sig et diplom efterfølgende. Det er altså en rigtig diplomuddannelse. Og de her 10 moduler, som selve uddannelsen består af, vil jeg nu gennemgå en for en og sætte et par ord på, hvad de egentlig indeholder og hvorfor de er vigtige. Det første modul, som jeg i øvrigt underviser på, hedder Introduction to Digital Marketing. Og som I kan se, så er der de her slides, de er på engelsk, og det er fordi faktisk formatet er sådan, at vi underviser på dansk, ligesom I oplever nu, men jeg underviser på dansk, og selve pensum er på engelsk, således at man ikke bliver forskrækket over de her fagtermer, som vil optræde til eksamen. Vi starter i det første modul med at definere de her forskellige metoder og værktøjer, som jeg var inde på lidt tidligere. Som jeg siger, det er meget, meget vigtigt, at vi har et rammeværktøj, som vi arbejder ud fra, og nogle veldefinerede metoder, så vi kan arbejde meget struktureret med vores markedsføring, således at vi hele tiden sikrer, at den bliver bedre og bedre. Så kommer vi til at tale en del om forskellene mellem den traditionelle markedsføring og den digitale markedsføring. Det jeg kalder sådan lidt provokerende måske, old school marketing versus new school marketing. Hvad er det, der er karakteristisk ved den her digitale markedsføring, og hvilke konsekvenser er det har, både for vores marketing, men også for vores organisation. Vi kommer også til at arbejde med at bruge nogle konkrete værktøjer til at finde ud af, hvad er det kunderne reelt set i realiteten gør derude, således at vi ikke baserer vores strategi og handlinger på markedsresearch, men på markedsrealiteter. Så allerede i det første modul skal vi lege med nogle værktøjer. Det andet modul, Search Engine Marketing, er en meget, meget vigtig disciplin inden for digital markedsføring. Det er det, fordi langt de fleste virksomheder har det som en af deres primære trafikkilder, og ofte ligger der et stort uudnyttet potentiale, det vil sige, at man kan få endnu mere ud af den her kanal.
De fleste ynder at kalde det en gratis kanal, og det er jo fordi vi ikke betaler til noget medie. Altså Google tager altså ikke betalt for den trafik, man får fra deres organiske søgeresultater. Men det er klart, det koster nogle ressourcer at arbejde med det. Og derfor så skal vi forstå, hvad er det vi får ud af det? Hvad er det benefits er af vores en god søgeposition? Og hvad er det for nogle faktorer, som påvirker vores søgeposition? Vi ved i dag, at det er omkring 30 forskellige faktorer, som Google har bygget ind i deres algoritme. Så når de sender deres robotter rundt og undersøger sites, jamen så kigger de på en lang række faktorer. Og der skal vi selvfølgelig forstå, hvad er det for nogle faktorer, og hvordan kan vi påvirke dem. Groft sagt, så kigger vi på, hvad vi kan gøre på selve sitet, det der hedder on-page optimization, og vi kigger på det, vi kan gøre uden for selve sitet, det vi kalder off-page optimization. Så det er de væsentligste elementer i den her meget, meget vigtige disciplin. En anden og næste meget, meget vigtige disciplin, det er det, vi kalder Search Engine Marketing, eller PPC, og PPC står for Pay per Click, det er endnu en meget, meget vigtig disciplin, som vi berører her i det 3. modul. Den er meget, meget vigtig, fordi den som hovedregel er lønsom for virksomhederne. Jeg kender i hvert fald ikke nogen virksomheder, som det ikke kan svare sig for at køre PPC-kampagner. Og derfor så skal vi forstå, hvad er det egentlig hvad er det styrken ved de her pay-per-click-kampagner er? Hvordan foretager man den her research, som gør, at vi bruger de rigtige keywords? Fordi det er også ikke kun en disciplin, som er lønsom for de fleste virksomheder, men det er også en disciplin, hvor man kan komme til at bruge rigtig, rigtig mange penge, som ikke rigtig kan forsvares. Så derfor er det en lærende proces at investere i det her og arbejde med det, og derfor skal man også forstå, hvad er det for nogle research tools, der ligger, hvordan bliver en kampagne bygget op, hvordan skriver vi de rigtige annoncetekster, hvordan sikrer vi, at annonceteksterne på Google hænger godt sammen med det, man rammer, når man mødes med sitet som bruger og kommer over og skal videre i sin rejse. Og hvordan styrer man for eksempel sådan nogle budgetter og sætter kampagner op osv. Det kommer vi til at arbejde med på det her modul. Så igen er det meget overordnet introduktion, men det er også konkrete værktøjer til, hvordan man arbejder med de her kampagner. E-mail marketing er det 4. modul, og endnu en meget, meget vigtig disciplin inden for digital markedsføring. Det er faktisk den disciplin, som nogen påstår er den mest lønsomme af dem alle sammen. Der er studier, blandt andet fra USA, som viser, at hver gang man investerer $1 eller 1 krone i e-mail marketing, så får man 44 igen. Så det er her, at vi kan se, at vi har en rigtig høj lønsomhed. Og det har vi jo selvfølgelig, fordi vi igen har fat i nogen, som har givet samtykke til, at vi gerne må skrive til dem. Det er folk, som har ytret interesse eller vist interesse for vores virksomhed. Og derfor så er det en rigtig spændende disciplin, som desværre ofte er lidt overset. For at få succes med e-mail marketing, så handler det først og fremmest om, at man har en rigtig god liste, altså et sæt af data, som vi har samlet ind på en effektiv måde, men at vi også kan segmentere de her data på en smart måde. Det handler selvfølgelig også om, at vi designer vores e-mail med de rigtige budskaber, og vi forstår brugernes adfærd, og vi sørger for, at e-mailsene læses på en god måde i alle forskellige e-mailprogrammer, både på en mobiltelefon og i Outlook på en computer og så fremdeles. Så det med at sikre, at vi får leveret e-mails på en god måde og har systemerne til at styre det, er en central del af det her modul. Og derfor underviser vi også i et system, i det her tilfælde Campaign Monitor, som bruges til at foretage udsendelser, men også til at skedulere og måle effekten af de kampagner, man kører på e-mail. Displayannoncering er det 5. modul, og endnu et spændende modul og en meget, meget vigtig disciplin. Det er en vigtig disciplin, fordi her er vi virkelig ude og fiske i en lidt større dam, end når vi snakker search og e-mail marketing. E-mail marketing er jo folk, som kender os i forvejen. Search-disciplinerne handler jo meget om dem, som aktivt søger noget, som er relevant for os. Men når vi snakker displayannoncering, jamen så kan vi virkelig gå ud og ramme folk, som ikke måske lige er i markedet lige pt. For vores ydelser, og på den måde skabe et kendskab og nogle andre marketing-effekter, som kan være rigtig givtige for marketing performance. Det var en disciplin, som blev dømt lidt ude for nogle år siden, hvor man snakkede meget om banner blindness, og i dag er der selvfølgelig også masser af barrierer for vores display advertising, blandt andet adblockere og snak om svindel og humbug inden for den her branche.
En super vigtig disciplin, og vi skal forstå her fordelene ved digital markedsføring, men også udfordringerne ved det. Hvordan skaber vi en forretningsmæssig værdi, som vi kan retfærdiggøre med det her? Vi skal kigge på, hvilke formater og features vi kan bruge, og hvor ofte man bør køre de her kampagner. Vi skal kigge på især de her meget spændende nye targeting-teknologier, som i virkeligheden har gjort, at hele den her disciplin har fået en renæssance. Altså at vi kan ramme kunderne meget mere præcist, lige præcis baseret på deres adfærd, eller tid på døgnet, eller deres interesser, som de måtte have generelt. Så en super vigtig disciplin. Og det er det næste modul, sjovt nok også. Social media kommer vi jo ikke udenom i dag. Lige pt. Underviser vi i version 5.0 af Pensum. Og jeg kan afsløre, at for 5 år siden, der var social media marketing ikke noget, der fyldte ret meget, fordi det var ikke særlig stort på det tidspunkt. For en 5, 6, 7, 8 år siden. Men det er det blevet i dag. Og derfor så kigger vi jo på de vigtigste sociale medier, som danske virksomheder bør være til stede på. Så vi kigger på helt konkret, hvad skal en strategi og plan være for de sociale medier, og hvordan får man en tilstedeværelse på Facebook, Twitter, LinkedIn, Google+, YouTube og også Instagram. Så det her med at få en tilstedeværelse, hvor man gør sig fortjent til at opbygge en skare af følgere, det er det, vi kigger på det her modul. Det andet modul af social media marketing handler mere om, hvordan man kan købe sig til en relevant tilstedeværelse. Det er jo sådan, at de sociale medier i dag i højere og højere grad tager sig betalt for at give virksomhederne en eksponering. Så det er blevet sværere og sværere at få de her meget store gratis spredninger af indhold. I dag skal virksomhederne betale for det. Så hvordan gør man så det? Jamen, det handler om, hvordan vi blandt andet kan lytte til brugernes adfærd og finde ud af en relevant strategi, men også at forstå både Facebooks og LinkedIns og YouTubes osv., alle de her forskellige sociale medier, hvordan de egentlig tilbyder virksomhederne at købe sig til en eksponering. Det 8. modul er mobile marketing. Det er også et af de moduler, som er kommet til undervejs i uddannelsens historie, og det er det selvfølgelig blevet, fordi vi i dag har en mobiltelefon i lommen alle sammen, som har internetadgang. Og den er jo ligesom blevet fjernbetjeningen til hele vores liv. Det er der, vi går på sociale medier og tjekker mails, betaler også vennerne via mobile pay, og sågar også i butikker, og så det er både blevet vores punkt og vores nøgler, og vi samler jo alt i det her device. En super spændende udvikling, og her der er det så også vigtigt, at man som annoncør forstår, hvad kan man lige fra sådan helt simple sms-aktiviteter over til mobile apps, og det som vi kalder proximity marketing, hvor man i dag kan ramme kunderne helt ned på GPS-koordinater. Så der findes et utal af muligheder, og det her er et meget inspirerende modul, som handler om, hvordan andre virksomheder også har brugt de her teknologier, og hvordan man som virksomhed selv kan bruge det. Modul 9 er endnu et vigtigt modul, og måske endda et af de mere fundamentale moduler, for her har vi så på det her tidspunkt i uddannelsen været igennem alle vores trafikskabende kanaler, og nu skal vi til at kigge på, hvordan måler vi på data og ser, hvordan er effekten af de tiltag, vi laver. Så det her med at sætte et analytics-konto op og få connectet alle sine aktiviteter ind i Google Analytics i det her tilfælde, jamen det er noget af det centrale i det her modul. Så vi kommer til at designe forhåbentlig en form for et instrumentpanel, altså et dashboard, som indeholder de datasæt, som er lige præcis relevante for den her givne virksomhed at kigge på. Så vi prøver hele tiden at drage en kobling til de deltageres virksomheder, som er på uddannelsen. Det sidste modul underviser jeg i øvrigt også i, Strategy and Planning, og det er her, vi prøver at samle trådene fra de foregående 9 moduler. Det vil sige, med den viden, vi på det her tidspunkt i forløbet har opbygget, jamen så går vi i gang med at kigge på, hvad er virksomhedens udgangspunkt, hvad er virksomhedens egen situation, og hvordan kan vi samle information om vores kunder og vores target audience, så vi får en klar forståelse af, hvor er vores virksomhed i forhold til sine konkurrenter i branchen, men hvor er virksomheden også i forhold til kundernes forventninger. Og så designer vi simpelthen nogle målsætninger og vælger nogle passende værktøjer til at nå de her målsætninger. Vi laver en handlingsplan,
Og det vil sige, at jeg simpelthen udleverer nogle skabeloner for, hvordan skal sådan nogle handlingsplaner se ud, hvordan lægger man et budget, og hvordan skal vi måle effekten af de aktiviteter, vi kører, således at det, der egentlig bare, om jeg så må sige, udstår, det er at begynde at bruge det hjemme i ens egen virksomhed. Og det er jo selvfølgelig mit store håb, at man gør det. Det er vi i hvert fald blevet bekræftet i, at mange af de 200 deltagere, som har været på uddannelsen lige i talende stund, jamen de har fået noget viden med hjem, som de har kunne bruge i virksomhederne, har vi konstateret her efter en rundringning et år efter, at deltagerne har været på kurset. Selve uddannelsesforløbet, det er altså de her 10 moduler, som jeg lige har gennemgået nu. De tager hver 3 timer, og man skal nok påregne, at man skal forberede sig en lille smule før, men jeg håber også i høj grad, at man bruger tid til at få det implementeret efter. Det kan tages som 5 hele dage i træk, det vil sige over 1 uge, og så er man klar til at gå til eksamen. Eller man kan tage det som 5 hele dage fordelt over et 3 ugers forløb. Og skulle man blive forhindret på grund af sygdom, ferie eller lignende, jamen så har vi mulighed for at lave et klasseskifte, fordi vi kører uddannelsen igen og igen. Når man er færdig med uddannelsen, så bliver man inviteret til en eksamen. Den er valgfri. Den tager 3 timer, og man booker selv en tid i et af de her sikrede testcenter, hvor man skal ind og svare på 200 spørgsmål, som alle sammen er enten multiple choice eller drag and drop. Det vil sige, at man får nogle svarmuligheder, som man skal kunne give svar på. Og der skal man kunne svare på 60% for at bestå. Undervisningen den foregår sådan, som jeg nævnte tidligere, på dansk, men vi har plads til masser af diskussioner, fordi holdene er typisk et sted mellem 10 og 20 deltagere, så vi har masser af real life cases, som giver deltagerne nogle anvendelige og forhåbentlig også noget meget værdifuld viden, som man kan bruge, når man kommer hjem i virksomheden. Vi holder kurserne både i København og i Aarhus, og man kan læse mere om holdstarterne inde på vores site, liftedcompetence.com, som linket her angiver. Og så vil jeg også opfordre til, at man følger os på Facebook og LinkedIn, hvor vi jo også har en lukket gruppe for deltagerne, en alumni-gruppe, hvor tidligere deltagere kan diskutere og forskellige problemstillinger og har en fælles referenceramme for de spørgsmål, som de diskuterer. Så det er også noget, vi tilbyder. Det vi typisk bliver spurgt om, det er, hvem er det egentlig, der bør tage den her uddannelse? Og det plejer at være et godt spørgsmål, fordi det er både høj og lav, om jeg så må sige. Vi ser jo behov for, at man helt op på virksomhedens bestyrelses- og ledelsesniveau har behov for at sætte en linje og udvikle en strategi, og derfor er det vigtigt, at man forstår de strategiske muligheder, der ligger derude for virksomheden. Så vi har set ledere fra nogle af Danmarks største virksomheder, som f.eks. Arla og Carlsberg deltage, men vi har også set salg- og marketingmedarbejdere, som sidder og arbejder med enten nogle af de her discipliner, eller måske har arbejdet med nogle traditionelle marketingdiscipliner, og gerne vil opkvalificere sine kompetencer, og vel at mærke til en attraktiv pris. Uddannelsen koster kun 19.900 før eventuelt rabatmuligheder, hvis man er medlem af Dansk Markedsføring for eksempel. Og det er altså en meget lav pris, hvis man dividerer det her ud på eksamener og de 10 moduler. Og vi har set andre diplomuddannelser, de ligger på omkring 50-60.000 kroner, så det svarer altså til en tredjedel af, hvad andre diplomuddannelser koster. Og det har vi gjort for at få mange deltagere igennem. Vi kan jo se det her store behov på op mod 30.000 mennesker de kommende år, som skal besidde de her kompetencer. Så har vi så sidst men ikke mindst set ejere af mindre virksomheder, mindre webshops for eksempel, som selv ønsker at maksimere, men også sidder og arbejder med optimeringen af deres digitale kanaler i dagligdagen. Så det de egentlig er gået derfra med, de tidligere deltagere, det er noget viden om de her meget vigtige digitale discipliner. Jeg vil også påstå, at det er de vigtigste discipliner inden for digital markedsføring, og det strategiske potentiale, der er i de her discipliner, men også nogle konkrete værktøjer til at både lave planen, men også tilpasse virksomhedens strategi, og man får eksekveret også noget af strategien ved at prøve de her værktøjer af. Man får viden om, hvordan man måler aktiviteternes effekt. Man sprog både internt i virksomheden, men også stille krav til virksomhedens eventuelle eksterne samarbejdspartnere, således at man sikrer, at de får et kvalificeret modspil, og man får bedst muligt ud af det samarbejde, man har med dem. Og så får man jo selvfølgelig den her indsigt, hvad er det
vi kan bruge datadrevet marketing til. Altså man forstår bedre kundernes adfærd, og man kan i højere grad målrette sine marketingaktiviteter. Også sine mere sådan traditionelle offline marketingaktiviteter. Og sidst men ikke mindst, så får man bevis på, at man har de her kompetencer, hvis man vel at mærke vælger at tage eksamen. Og det har vi set, at det har været karrierefremmende for nogle af de tidligere deltagere. Vi havde blandt andet en deltager, som lavede et lille video-CV om sig selv, og brugte de her værktøjer, som han havde lært på uddannelsen, til at markedsføre videoen. Han fik 10.000 visninger af videoen, han blev indkaldt til 10 jobsamtaler, fik 4 jobtilbud og valgte så det bedste af de 4. Og det er bare et eksempel på en af de deltagere, som har kunne finde job eller har fundet nyt job internt i virksomheden. Og det er noget af det, som vi går meget op i og som er ret stolte af, det er netop, at de tidligere deltagere har fået et konkret udbytte. Som jeg var inde på før, så har vi ringet rundt og talt med nogle af deltagerne, og vi har også fået udfyldt evalueringsskemaer, hvor vi får nogle meget flotte ratings på både relevansen af indholdet og kvaliteten af undervisningen. Så vi er jo meget stolte af, at selv folk, som har siddet i marketingstillinger i mange år, i både små og store virksomheder, jamen føler, at de har fået noget med hjem, som de kan bruge i hverdagen. Og de også har fået sat noget perspektiv på al den her snak om de her meget tekniske engelske termer, som man bruger inden for digital markedsføring. Det var sådan set ordene. Jeg takker for, at du har siddet og fulgt med derude. Du er altid velkommen til at kontakte Lifted Competence, enten Claus Hoffmann eller Camilla Gades Krogsgaard. Og efter præsentationen her vil min kollega sørge for, at du får selve præsentationen tilsendt på e-mail. Vi inkluderer også en brochure om selve uddannelsen, som du kan læse og eventuelt bruge til dine kollegaer og din chef. Vi inkluderer også nogle spørgsmål, nogle eksempler på spørgsmål fra eksamen, så man kan se, hvordan ser sådan en eksamen ud, samt et eksempel på, hvad det er for noget forberedende materiale, vi sender ud sammen med hvert modul. Så på den måde håber jeg, at der er skabt et godt beslutningsgrundlag, og håber meget at se også dig til vores uddannelse. Tak for nu.